Aktier på 10 minutter. Hej og velkommen til aktiemarkedet på under 10 minutter. I denne her uge er det episode 3, og i dag har jeg Jan Johansen med i studiet for at tale lidt om ugens aktier. Jan Johansen, vil du ikke lige præsentere dig selv og hvad du laver til dagligt? Ja, jeg er jo aktiekonsulent i firmaet Aktie Opad. Jeg hjælper folk med at investere det rigtige, og jeg ved en del omkring markedet. Ja, der er jo for eksempel den her nye udvikling i Mærsk, der var ret interessant. Men for eksempel hvis vi kigger over i det amerikanske landskab, OpenAI, som lige har lavet deres nye model går. Så skal vi lige have præsenteret, hvad der er sket i den her uge. Og som du siger, så har der været godt gang i Mærsk og nogle af de andre aktier. Generelt har det faktisk været en virkelig god uge, og aktiemarkedet er steget meget. Jan Johansen, hvilke aktier har du haft øje på den her uge? Og har du lagt mærke til nogen, der går op, nogen, der går ned måske? Ja, altså jeg har kigget, der er selvfølgelig Mærsk, men det er nok obvious, den ved alle. Men skjulte, ligesom mere store hemmelige diamanter gennem ved at tænke sådan, for eksempel Tivoli går det virkelig godt for lige nu. Men OpenAI og sådan noget er for eksempel virkelig godt, hele den der AI-boble. Så længe man bare husker at trække det ud, før det hele falder sammen. Men det er en stor mulighed for investorer som os, og især for alle mine kunder, som jeg kan hjælpe på vej. Ja, Steff. Ja. Jamen, jeg har især haft mit fokus på, som du siger, de små virksomheder, der lige er kommet på børsen, ikke også? For eksempel så investerede jeg efter vi optog sidste podcast, så fandt jeg Shawarma King i Aarhus, de har slået op på børs. Så dem har jeg simpelthen investeret i. Og det er faktisk gået virkelig godt. Altså der har jeg fået 200% af mine penge. Og den tænker jeg, den bliver jeg altså bare ved med at ride. Og hver uge så har vi jo et segment, der hedder ugens aktie fra Steff til lytteren. Men i den her uge synes jeg faktisk, at Jan Johansen skal have lov at præsentere vores aktie, som jeg synes du skal investere i den her uge. Skal du Ja, Mads, vi optager lige om lidt, ikke også, Mads? Ja, bare om jeg skal lave pizza til dig også. Men det må du gerne, Mads, men lige om lidt, du ved, jeg er lige ved at optage, ikke også? Er det din bror, eller hvad? Ja, men Mads, vil du ikke lige lade os være, ikke også? Vi er lige midt i at optage. Vi kan jo bare optage senere, kan vi ikke? Nej, men vi er lige halvvejs. Jan, du skulle til at præsentere ugens aktie. Kører du min søn til fodbold nu? Lige om lidt, Mads. Mads, lige om lidt. Jeg skal lige være færdig med at... det tager mindre end 10 minutter. Jeg skal jo på baren med vennerne i morgen. Jamen, hvis du også med, så kan det være, Brita kan køre. Men altså jeg skal ud på baren, så nogen skal køre til fodbold. Hvilken bar? Altså, hvorfor? Nej, men... Skal du med? Det var det kunne være, det jo jeg har investeret i, ikke? Så er det da interessant. Det er Thomas Brun Værsthus. Den har jeg aktier i. Nå, skal du med så? Jeg plejer også at komme der, det er et sygt hyggeligt sted, altså. Ja. Skulle vi egentlig ikke også spille paddle i aften, Steff? Jo, Mads, vi har en paddle-aftale, men lige nu skal jeg lige optage min podcast færdig. Battle Center Flensborg. Der har jeg også aktier. Det er en del af det der hovedfirma der. Ja, det kan godt være. Men Mads, nu må du lige lade os... Grøn, op. Ja. Hvad snakker I om aktier igen? Ja, Mads, vi er ved at optage aktier på under 10 minutter, så vi lige lade os færdiggøre den. Du har jo de der 5K, du skylder. Altså, er det noget, jeg får igen? Jeg skylder altså ikke 5K, men... du snakkede... Jeg skal bare lige høre, Jan, hvilken aktie synes du, at lytteren skal investere i den her uge? Steff? Altså det der paddle, det er vel ikke noget, man må være med til, vel? Jo, altså vi har en gruppe. Vi er en gruppe på 4, men... Jan, du skal ikke flytte med min bror. I stedet så skal du svare, hvilken aktie, som lytteren de skal købe den her uge. Han er jo syg den her uge, så altså, vi mangler en spiller, ellers er vi kun 3, der spiller, og det passer jo heller ikke så godt. Altså, ja. Hvis vi kan få det. Okay, yes. Den her uge, der foreslår jeg simpelthen bare købe Shawarma King. Det kan ikke gå galt. Vi ses til episode 4 næste uge, hvor vi taler om aktiemarkedet i næste uge.